husker bagtanken er aggressiv. Blod i munden, kuldegysninger. Nærmest på kanten til forfrysninger. En af de sager ned fra bund til top. Læg dig ned og fyld din lunge op. Unge krop skal have sin party på i dag. Fundamentet lagt og hver man hver sin smag, ja. Fordi der kun på